Mit navn er Stefan Kengen, også kendt som Stephen Keen, og jeg er den danske koordinator af Zeitgeist-bevægelsen og har været med i cirka 2,5 små 3 år. Now, why and how did you join the movement? Jeg kom ind i bevægelsen via en af mine venner, som linkede til de 2 første Zeitgeist-film, som jeg aldrig havde hørt om før på det tidspunkt. Og det var faktisk i forbindelse med den anden film, at der var nogle ting, der gik op for mig. Jeg havde puslespilsbrikkerne liggende foran mig, men jeg kunne ikke finde ud af at lægge dem. Og det hjalp den anden film mig med. Og derefter fandt jeg hjemmesiden og begyndte at blive aktiv den vej rundt. Så det gik ret hurtigt for mit vedkommende faktisk. Tell us now a bit more about the history of the Danish movement, especially the project that you managed to pull up, like C-Day and the Venus Project Tour and everything. En bevægelse startede i Danmark for godt 3 år siden og har udviklet sig stille og roligt. Det er stadigvæk ikke specielt omsiggribende, men der kommer flere og flere til hele tiden. Vi har stadigvæk nogle strukturelle problemer, som vi arbejder med, netop fordi vi forsøger at gøre tingene anderledes, end man ellers traditionelt har gjort, hierarkisk osv. Det er op til folk selv at gøre noget. Der er ikke nogen, der fortæller folk, hvad de skal gøre. Så det har sine udfordringer. Til gengæld har vi også haft en hel del succesrige begivenheder og events. Specielt lanceringen af den 3. Zeitgeist-film var meget positiv. Og vi har haft nogle C-Day-events 2 år i træk, som har været rigtig godt besøgt. Så det går stille og roligt fremad. Now a little bit about the future of the movement in Denmark as you see it. Fremtiden for bevægelsen, tror jeg, kommer til at give sig selv rigtig meget, fordi der vil være flere og flere problemer rundt omkring, som folk forstår, at de ikke kan gøre noget ved med de traditionelle midler, vi har brugt. Og det gælder ikke kun Danmark, men det gælder globalt også. Folk vil søge andre veje, helt naturligt, fordi de gamle veje ikke længere virker. Så jeg tror, der vil være en støt stigende interesse for det, bevægelsen står for, og det, man selv kan gøre for at skubbe tingene i den rigtige retning. A little bit about your point of view on the situation in Denmark in general. Situationen i Danmark, som den ser ud lige nu, er en afventende situation. De fleste folk, som plejer at udtale sig i den ene eller den anden retning, de tør ikke rigtig sige noget i øjeblikket, fordi de kan godt se, at den måde, tingene har fungeret på indtil nu, fungerer ikke mere. Så den politiske situation, den økonomiske situation i Danmark er en smule stagneret i øjeblikket. Der vil givetvis komme en masse kreative forslag, som givetvis ikke vil virke, fordi vi har nået et punkt, hvor hverken det politiske eller de monetærøkonomiske løsninger virker længere. Så vi har i øjeblikket en vis form for stagnation og afventen, men i takt med, at valgkampen starter nu her, så vil vi nok se en ophedning af debatten, men vi vil ikke se nogen resultater. How do you see the transition? Could you just say it again? Sure. And action! Are you ready, Paulina? Okay, let's go with this one and finish. Overgangen, jeg ved ikke, om man kan sige, der er tale om en overgang, hvis der er sådan allerede i gang, og den har været i gang længe. Jeg tror ikke på, at der er sådan drastiske overgange fra noget til noget andet. Det er en udvikling, som går hurtigere eller langsommere, afhængig af de socioøkonomiske faktorer, som er gældende til enhver tid. Så jeg vil sige, at overgangen er for så vidt i gang. Spørgsmålet er, hvad det er overgangen til. Vi forsøger at arbejde hen imod en ressourcebaseret økonomi, som er
model, hvor vi er fælles om tingene, for at sige det på en meget, meget, meget kort og koncis måde. Men hvad der kommer til at ske, det kan vi jo kun spå om. Vi forsøger i hvert fald at arbejde for, at vi kommer i en mere konstruktiv og produktiv retning, med udgangspunkt i den viden, vi har i dag, de forståelser, vi har opnået, takket være videnskaben og teknologien osv. At forstå, at vi ikke længere har behov for at bruge penge og sådan nogle ting. Men jeg vil ikke udtale mig om overgangen som sådan, fordi det kan jeg ikke svare på. Men vi vil i hvert fald arbejde i den retning. Say your message to the people who are here, and maybe we'll repeat it somewhere else, just the audio. So, I was even over the internet. Just say it right now as you want it, and then we'll work on it, sometime later. Okay. To the camera? To the camera. After you finish, look at the camera. After I finish? Before and after, you look at the camera for 2 or 3 seconds. Okay. Kære venner, kære medmennesker, det er på tide at gøre noget andet, det er på tide at gøre noget effektivt. Vi er nået til et punkt i vores udvikling som menneskehed, hvor vi er nødt til at indse, at vores gamle metoder ikke længere virker. Der skal drastiske nye boller på suppen. Heldigvis så har vi alle forståelserne og alle de tekniske hjælpemidler, der skal til for at gøre det. Så det er kun et spørgsmål om at fortælle hinanden, at vi skal tage hinanden i hænderne og arbejde fælles for en global fremtid, hvor vi kan være her alle sammen.